Velkommen til endnu et nyt program, som her i Light Channel, vi kalder Tidernes Tegn. Det er en type program, som vi nævnte i vores sidste optagelse, som handler om disse tider. Det er også derfor titlen Tidernes Tegn. Det er et program, som vi har overvejet at gå i gang med her i Light Channel. Og grunden til, at vi har valgt at optage disse programmer, det er jo blandt andet, fordi vi ser et stort behov i verden, og specielt blandt kristne mennesker, til at sætte fokus på den åndelige front. Hvad er det, der sker i verden? Hvilke begivenheder, der sker i verden? Hvorfor disse ting sker i verden? Og vi ønsker at kigge på disse begivenheder med Bibelens briller og profetiens ånd. Som sagt, så vil Tidernes Tegn sætte fokus på de nuværende begivenheder, men på de begivenheder, som har speciel betydning for os, ikke kun som almindelige borgere, men også som protestanter og som kristne. Vi har som sagt ingen politisk agenda. Vi støtter heller ingen politisk parti eller politiske retninger. Vi er kristne, og vi tror på, at Guds ord er vores standard, og derfor vi vil bruge Bibelen alene og profetien sådan tider for at kunne understøtte de udtalelser, som vi vil bruge i vores programmer. Vi er nået til et sted i vores program, i vores sidste optagelse, der satte vi fokus på i hvert fald en bestemt udtalelse, som Donald Trump kom med for at opsummere lidt. Måske skulle vi opsummere lidt vores sidste program, og det handler om denne udtalelse, hvor han nævnte, at han vil give magten tilbage til kirken. Det er jo egentlig det at være en af hans store slogans under hans valgkampagne. Og vi som protestanter, vi får måske lidt dårlige associationer, når vi hører det her med, at at kirken skal få magten igen. Det er i hvert fald ikke noget, som vi som protestanter, som sagt, vi ønsker, at kirken, vi går fuldt ind for en adskillelse mellem stat og kirke. Vi tror på, at Bibelen formaner, og som vi læste sidst en del tekster fra Bibelen, hvor Jesus direkte påpeger på, at på trods af, at det er Gud, der tillader og til tider også accepterer, at der er bestemte ledere, som bliver valgt i verden, men at kirken skal være adskilt fra staten. Og for at gå i gang med dagens program, så vil vi afspille en videoklip, hvor vi vil se forskellige udtalelser, blandt andet fra Pave Francis, men også fra andre. Så lad os se den næste videoklip. We must be specially attentive to every type of fundamentalism, whether religious or of any other kind. The contemporary world, with its open wounds, which affect so many of our brothers and sisters. Now it's time for America to bind the wounds of division. Have to get together. Demands that we confront every form of polarization which would divide it into these two camps. Yeah. There are flere ting here, some ikke fordi jeg synes, men jeg mener, det har en stor betydning for os som kristne og som protestanter, og også for menneskeheden her på jorden generelt. Og en af de ting, som jeg har personligt stået over over en længere periode, det er den fordrejning, som efterhånden samfundet har taget af selve udtrykket fundamentalisme. Yeah. Der har været store debatter rundt omkring i verden, i nyhederne, blandt mennesker. Der har været flere
samtale også på de såkaldte sociale medier. Og jeg vil grave lidt i det her med forskel mellem fundamentalisme. Hvad betyder det at være en fundamentalist i dag? Hvad betyder tidligere at være en fundamentalist? Og hvad er forskellen mellem en fundamentalist og en terrorist? Endelig. Ja. Fordi hvis vi hører i dag, i dagens verden, så er fundamentalisme sat på med lighedstegn med terrorisme. Det kan jeg forestille mig, det vil du ikke genkende til. Ja. Og det, som jeg vil starte med at sætte fokus på, det er Pave Francis' udtalelse, hvor han netop sagde, at vi må være specielt meget opmærksomme på enhver slags fundamentalisme, religiøs eller enhver anden slags, som forbindes til den nuværende krig med dets åbne sår, som påvirker så mange af vores brødre og søstre. Jeg har været lidt ude på nettet, og jeg har her på den næste slide. Jeg synes, det er meget vigtigt at gå ind og kigge på, hvad er det, den nuværende, hvis vi nu tager Danmark, den nuværende danske sprog, den nuværende forståelse af selve ordet fundamentalisme. Absolut. Og her forklarer den danske ordbog, at fundamentalismens betydning, som den første forklaring her, det er en retning inden for forskellige religioner, som anser de hellige skrifter for ufejlbarlige, udlægger dem bogstaveligt og bekæmper et hvert forsøg på tilpasning af skriftens verdensbillede til det moderne samfund, især kendt inden for amerikansk protestantisme og islam. Hvis vi kigger på den næste slide her, der valgte jeg tilfældigvis så en meget spændende også forklaring på ordet fundamental. Faktisk, hvis vi går videre til den næste slide. Det er dansk fra året 1499. Jeg ved ikke, hvor mange der er, der sidder her i studiet, men også er vores seere ude i verden kan forstå. Men hvis jeg forsøger at læse mig igennem, hvad der står her, der forsøges i hvert fald at give en forklaring på, hvad egentlig ordet fundament betyder. Fordi det er egentlig det, fundamentalisme stammer fra. Fra selve ordet fundament. For os som kristne, hvad betyder et fundament? Hvis vi snakkede i går om de to saker eller ting, som gjorde at USA blev et så mægtigt land. Det var protestantismen og republikanism. Fundamenten for protestantism, det er Guds ord, Bibelen. Fundamenten for republikanism er grundlagen. Man ser i USA til eksempel, for eksempel, at disse to fundament, de forsøger, visse mennesker forsøger at tage dem bort. Det er selve grunden til en kristen tro, det er Bibelen, Guds ord. Ikke sant? Hvis man fjerner fundamentet fra hvad som helst, det behøver ikke at være kristendom, det behøver ikke at være en religion. Når man også religion, når man også bygger sit hus, man vil jo altid starte med at bygge. Ja, præcis. Man bygger man starter med et fundament. Det vil jo være ikke bare ulogisk, men ret dumdristigt at bygge et hus uden et fundament. Så det ligger i ordets kerne, at fundamentet er noget, som er grundlæggende, som lægger basis for det, som skal bygges ovenpå. Det, som jeg og sin vis gør lidt oprør imod, det er koblingen mellem terrorisme og netop denne forståelse, at Guds ord er vores fundament. Og dermed er det jo fundamentalt, at vi bygger jo vores kristendom på Guds ord som værende
absolut sandhed, yeah. hvis vi nu skal, skal bruge disse flotte ord. Det vi kan se er, at Satan han er en expert at tage gode ting og gøre dem dårligt. Mm. Og hvordan gør han det? Ja, vi ser her, at visse mennesker, eller han tager visse ord, som egentligen er en velsignelse til et land eller til kirken. Mm. Og forsøger at vride dem, så det bliver som en forbannelse eller noget, som er negativt. Hvis vi nu tænker tilbage lidt på den videoklip, vi så, og vi hører også fra store verdensledere som præsident Obama, Pope Francis bliver i dag betragtet som verdens moral, eller i hvert fald den person, som de fleste mennesker i dag i verden, mange mennesker i hvert fald, og ledere, politiske ledere og verdensledere, ser op mod Pope Francis som værende vores største autoritet. Den største autoritet inden for moral og etik. Vi som protestanter kigger på Guds ord som værende vores moral og autoritet, som netop peger på Bibelen. Ser vi en konflikt mellem de her udtalelser og det Bibelen egentlig ønsker at påpege? Og det kommer vi så lidt mere ind i efterhånden, som vi kommer frem i programmet. Men lige for at opsummere netop denne fokusering, er der sket en fordrejning af forståelsen af, hvad fundamentalist egentlig betød i tidligere, og hvordan menneskeheden i dag, i hvert fald i vores del af verden, i den vestlige del af verden, og medierne er fantastisk dygtige til at køre på mange områder, både propaganda, men også køre bestemte udtryk, som man nu ønsker, at det skal forstås på en bestemt måde. Jeg har her på den næste slide inde et ord, som man kan likne til en fundamentalist, det er en ekstremist eller fanatik. Mm. Fanatisk, fanaticism. Ja, en fanatiker, ja. Ja, og som du sagde tidligere, terrorismen. Mm. Er det ikke sådan, at i dag, nu når du nævner det, at mange mennesker, og vi kunne sikkert slå op mange flere henvisninger ud på internettet, hvor mennesker i dag betragter kristne, som tror på Bibelen, og læser Bibelen bogstaveligt som værende fanatiker. Yeah. Som at man læser Bibelen fanatisk, og man er ikke i stand til at tilpasse sig og udtrykke som det moderne samfund. Ja, hvis man tror, at Jesus skal komme igen, til eksempel. Det er i hvert fald en af de ting, og en anden ting, som man hører nogle gange, det er skabelsesberetning. Yeah. Det er også en af de ting, som en del kristne i dag i verden ikke længere tror på som værende bogstaveligt. Og der tror jeg, man skyder sig selv i foden, fordi kristendom, som ikke bygger på Bibelen, hvad bygger den så? Stand. Kristendom, som ikke bygger på Guds ord, hvis man tilbeder Gud, og hvis man tilbeder Kristus som Gud, og alligevel tiltager sig den autoritet til på egen kraft at lægge til eller fra. Vi har en tekst i Bibelen faktisk, som fortæller os netop om det problematik. Hvilken risiko er der i at lægge noget til eller fra i Guds ord? Jeg tror, vi kommer til den senere. Det kommer vi ind på senere. Yeah. Hvis vi tager den næste slide her, udtrykket fundamentalist, som det oprindeligt hed, blev anvendt til at beskrive en gruppe kristne i det 20. århundrede, og blev skabt i 1920 af en baptistredaktør for den daværende tidsskrift Watchman Examiner, for at beskrive en gruppe baptister, som var meget bekymrede over tendensen til, at nogle kristne begyndte at glide væk fra skriftens autoritet. Og det er så en tendens, som i dag vi kender som modernisme. Den grundlæggende bevægelse begyndte faktisk tidligere, under det, som man kaldte The Great Awakening, som er de vækkelser, som fejrer Amerika i årene 1857 og 59, osv. osv. Og det er jo blandt andet det, som lå til grundet for William Miller, Miller-bevægelsen, og så senere det, som endte i Alvin-bevægelse og synedes adventismen. Det
man kan sige, Michael, er, at de her mennesker såg, at det var en tendens i kirken at glide bort fra skrifterne. Mm. Og det er stadigvæk det man forbinder fundamentalism til i dag, at det er mennesker som vil holde sig til Bibelen og gå lidt for langt, lidt for ekstremt. Jeg har en anden slide her, hvor jeg fandt den artikel for nylig her på nettet. Vi har, hun er ikke så kendt i på disse kanter, men hun er kendt i USA, professor Wallace, som mener, at kristen fundamentalisme, vold, er en trussel. Fordi det stammer, og jeg stopper lidt her, fordi igen forbinder man og vedkommende, hun er jo en anerkendt professor og underviser i forskellige retninger, men man har, her forbinder man kristen fundamentalisme allerede med vold, som hun siger, det er en trussel, fordi det stammer fra en bogstaveligt, og jeg har understreget det her læsning af Bibelen, som hun hævder er en moderne vildfarelse, og at ingen i den antikke verden ville have læst Bibelen bogstaveligt. Og der må jeg så sige, desværre professor Wallace, der tager hun grueligt fejl. Vi har mange kilder, som henviser til, hvordan man læste Bibelen også tidligere. Men det, som jeg slusser over her, det er en moderne vildfarelse. En moderne vildfarelse. Så her har vi den her tankesæt, den modernistiske, eller rettere sagt postmodernistiske tankesæt, som erstatter faktisk Guds ord, som gør sig selv til en højere autoritet, som vi også ser i Guds kirke, som vi også ser inden for kristendommen, og som tillader sig til at tage til eller fra Guds ord. Hvad vi må læse bogstaveligt, hvad skal det tages ikke, eller det her, den lægger vi til side, det her, det læser vi ikke. Ja. Har du nogle tanker med hensyn til det? Ja. Jeg tænker på en lignelse, som Jesus selv berettede i Bergsprediken. Vi kan sige, Michael, at Bergsprediken, det er fundamenten. Mm. Fundamenten for Jesu virksomhed, for Guds lag. I Bergsprediken forklarer Jesus, hur Guds rike fungerer. Og han gav en enkel liknelse. Det finns en skönhet i simpelhet, eller enkelhet. Og Jesus taler så at even barn kan forstå. Så han fortalte om to män eller to byggare som byggde hus. En byggde på klippen och den andra byggde på sanden. Och när vädret var gott, man märkte ingen skillnad. Men när stormen kom, då det var tydligt att se vem var klokare. Och faktiskt, Jesus liknar den som bygger på klippen. Klippen är fundament. Det är vanskligt att bygga på en klippen, men fundamenten ligger stabil och stark på en klippa. Och Jesus liknar den som bygger på klippen som den som följer vad han säger. Klippen är en fundament. Så Jesus är en fundamentalist som vill att vi ska bygga på fundamenten. Och egentligen det är Jesus Kristus som är fundamenten, Guds ord, Bibeln. Så vi ska bygga på Guds ord. Jesus själv säger, Vis vi följer hans ord, är vi som den som bygger på klippen. Så med andra ord, hvis Jesus var kommet till oss i dag i världen, så vill han högst sannolikt bli betraktad som en fanatiker, fundamentalist. Och han vill bli bedt om att tillpassa sig det moderna samfundet. Han passar inte i dagens värld. Nej. Lad os se, vad Bibeln säger. Vi har den nästa slide här. Vi har en text från Uppenbaringsbogen, kapitel 22. Og vers 18-19. Ja, det har vi. Og det er en af de tekster, som jeg tror, du havde i tanke tidligere, hvor der står her, for at enhver, som hører de profetiske ord i denne bog, vidner jeg. Hvis nogen lægger noget til dette, skal Gud lægge på ham de plager, som der er skrevet om i denne bog. Og hvis nogen tager noget bort fra denne profetiske bogs ord,
Gud fratager ham hans del i livets træ og den hellige stad, som der er skrevet om i denne bog. Yeah. Nu er det en vers, som gælder åbenbarelseboken, men man kan sige, at det gælder hele Bibelen. Mm. Det findes liknande vers i Gamle Testamentet, for eksempel. Yeah. Så Bibelen advarer os at ikke ta bort fra Guds ord. Ikke lægge til. Det er ikke som en smorgasbord, der man kan plukke fra. Tasselbord, ja. Og plukke fra, og nej, jeg tager ikke det. Ja, det passer mig. Nej, ikke det. Så det er antingen alt eller inget. Og den som väljer alt er en fundamentalist. Og jeg synes det er noget godt. Yeah. For at hvis jeg vil være en kristen, jeg vil blive en kristen helt. 100%. Yeah. Inte 3% eller 0.5% eller 0.5%. Og det er et vigtigt pointe, du kommer med, fordi det er så et emne for sig selv. Hvordan læser man Bibelen i dag? Igen, det er et problem, som jeg ved, der er mange kristne, der undrer sig over. Yeah. Vi har en bog, men sidst jeg slog op, der var det over 30.000 forskellige kristne trosretninger. Yeah. Og det skaber ikke kun forvirring, men det skaber også ikke kun bedrag, men det skaber også et måske manglende lyst fra mennesker, som kommer uden for kristendommen. Hvordan kan der opstå så mange forskellige trosretninger? Det er interessant, du nævner det, fordi Satan han er den liksom herre over splittring, splittelse. Så han forsøger et problem. Det er et problem at det findes så mange olika trossamfund. Ja. 30.000 som du ser, eller flere. Og så hans løsning er nu ekumenismen. Yeah. Vi kommer tillsammans. Vi skal ha dialog. Så skal vi bygge vår tro på de bedste traditioner vi kan finde fram. Vi skal se bort for og fra det, som adskiller os, men vi skal fokusere på det, som forener os. Og det er jo egentlig den næste udtalelse, som jeg vil tage frem, som vi så i den tidligere videoklip, der hvor Donald Trump siger, nu er det tid for Amerika til at hele vores sår. Yeah. Og det er på linje med, hvad Pope Francis udtalte sig, det er, at det kræver, at vi konfronterer enhver form for polarisering, som vil dele os i to lejre. Yeah. Og hvad kan der være det, som polariserer os? Hvad er det, som adskiller, når vi tænker specifikt på kristendommen? Igen, vi taler ikke om politiske retninger her. Vi går ikke ind for, at den ene retning eller den anden retning er mere rigtig end den anden. Men hvis vi tænker på, vi har jo en tekst egentlig fra åbenbaringsbogen her. På den næste slide her fra åbenbaring 13:14, hvor der står, og sig til dem, der bor på jorden, at de skal lave et billede af dyret, der fik, og siger til dem, der bor på jorden, at de skal lave et billede af dyret, der fik tværhugget og kom til livet. Yeah. Og det kræver måske, det kræver lidt forklaring af teksten her. Det er meget interessant, tænker jeg, synes jeg. Disse ord, de her politikere bruger, de taler om et sår, som skal heles. Skal heles, ja. Og det er næsten præcis, som de læser lige ur Bibelen. Jeg ved ikke, om de gør det med mening, men det er som Gud taler gennem dem, eller jeg ved ikke. Og det er præcis, hvad vi læser i åbenbarelseboken, en profeti om et sår, som skal lækkes eller heles. Hvilket sår tror du, der er? I taler om. Hvad er det for et sår? Ja, det var interessant. Jeg vil, at vi læser præcis den der vers, fordi det står, at det sår forekom gennem et sværd. Og i Bibelen sværdet der, Guds ord. Sværdet er en symbol for Bibelen eller Guds ord. Og det vildjer som fik såret, kan man læse fram i åbenbarelseboken. Det er påvedømmet. Det kom John Wycliffe, Jan Hus, Martin Luther, Jan Calvin, Jan Knox, med mange andre. Og genom Guds ord, genom spärdet, de sårade påvedømmet. Ordet brak fram lys, som åbenbare dig, de
spil, som kirken lærte ud, som kirken faldte. Og det forsvagede kirken meget. Og det var liksom et sår. Yeah. Så det så her, når jeg lytter til hvad du siger, også i min forståelse, det er faktisk det et sår, som blev skabt, fordi der blev skabt en adskillelse mellem stat og kirke. Delvis, ja. Hvis vi tænker på 1798, når general Berthier adskilte pævedømmet fra den daværende verdensmagt, og adskilte kirken fra staten. Vi kan også sige falskhed fra sandhed. Ja. Så der er i hvert fald en verdensomspændende ønske om at hele, og det er en af Pave Francis' højeste ønsker, som vi skal se videre lige om lidt. Vi skal se det næste videoklip om lidt. Og det er hans største ønske netop om at hele denne så med fred. Yeah. Fordi med ønsket om fred, det er i hvert fald det, som der gives udtryk udad til. Utover det nævner han polarisering. Polarisering. Og det er godt, vi har en jordklud her. Hvor mange poler findes der? Der er kun to. Ja. Det er to, ikke kun en. Vi kan ikke har jorden med en pol. Ikke også, det er to poler. Og så vil jorden have været flat, som nogen påstår, ja? Ja, det er der. Måske det er derfor, kirken mener, det er flat. En pol. Yeah. I Bibelen, vi ser altid to grupper. Og vi har de her verser, jeg tror, du har dem næste bilden. Som der vil være to lejre, dem som vælger Gud til, og dem som vælger Guds fjende til, djævlen til. Ja, vi kan sige det så her, Michael. Det er to grupper, eller to lejre. Dem som vælger Gud og verden, eller Gud og religion. Og de som vælger kun Gud. Satan han er listig. Han altid blander løgn med sandhed. Og det er derfor kirken, folkekirken til eksempel, er så effektiv. Den blander løgn og sanning. Og det er jo en, for at give et svar på de spørgsmål, som blev stillet tidligere her, hvorfor så mange forskellige trosretninger i dag. Man læser ikke Bibelen som en helhed. Det er i hvert fald min oplevelse og min erfaring, når jeg taler med andre kristne. Man tillader sig at give udtryk for, at nogen siger, at den gamle testament er ikke vigtigere. Andre siger, at vi ønsker ikke at læse åbenbaringsbogen, fordi det er en uforståelig bog. Vi skal ikke skræmme mennesker. Andre tillader sig at plukke tekster til eller fra Bibelen. Så vi er nået til et sted i verdenshistorien, hvor Bibelen er blevet måske den mest vanskelige bog, som for mange mennesker måske har skabt de fleste problemer, netop fordi man ikke har denne her indstilling om at komme i ydmyghed til Guds ord og lade Gud inspirere menneskerne. Fordi det er ikke vanskeligt at forstå ordet. Det er ikke vanskeligt at forstå Bibelen. Ja. Og utover det, det findes mennesker, som siger, jo, men min far, han tror det så, min mor, alle far, alle mor, så. Jeg skal have den tro, mine forældre har det. Så familiebindelser, venskab, mindre folk pas til et samfund. Og for lige at gå tilbage til det, vi talte lidt tidligere om, de her to grupper. I sidste ende, det vil jo handle om, hvem vi tilbeder. Og hvordan vi tilbeder. Men også, hvem vi tilbeder i allerhøjeste grad. Det vil være. Det duger ikke, hvis vi tilbeder Gud 9,5%. Antingen helt eller inget. Og det er jo en af forskellene, som jeg oplever mellem Gud og Satan, det er, at Satan kender Gud og Guds ord også. Meget bedre, end vi gør. Yeah. Han er faktisk glad, hvis vi tilbeder ham 5%, fordi han ved, at Gud ønsker 100%. Der findes ikke en mellemvej, der findes ikke neutralitet, som du var inde på tidligere. Bibelen siger, at I skal elske mig. Gennem Bibelen har været en gennemgående tema. 50% af jeres hjerte er hele. Hele er jo 100%. Og hvis vi slår på den næste slide her, der har vi en tekst, to tekster her fra Åbenbaring 16, vers 13-14, hvor der står her, og det er Jesus, det er Johannes, der taler her, han så et syn. Jeg så, at der ud af munden på dragen
og ud af munden på dyret og ud af munden på den falske profet kom tre urene ånder, der så ud som frøer, for de er dæmonånder, og de gør tegn. De går ud til kongerne i hele verden for at samle dem til krigen på Gud den en almægtige store dag. Ja, det er en slags polarisering. Det er verdens konger, de her under andemagter, dæmoner, samler til sig verdens magt, verdens kraft, for at gå imod Jesus Kristus og dem, som er lydig mod hans bud og hans vidnesbyrd. Mm. For at give en kort bibels forståelse, hvem er dragen, hvem er dyret, og hvem er den falske profet? Yeah. Jeg ved godt, det kræver en meget længere forklaring, men det er en bibels forklaring, og folk, som ikke forstår de her ting. Ja, vi finder svaret selv i Bibelen, draken, det er Satan. Og Satans løgner fra begyndelsen er, at mennesker skal ikke dø, og at vi kan sende og leve. Han er en løgner, ikke? Den trosretning som anpasser draken i vår tid, det kalder vi også spiritismen, som lærer at mennesker dør ikke, sjælen er udødelig. Og da har vi vildjuret, og det beskrives i Åbenbarelse kapitel 13, og der kommer vi frem til det er påvemakten, det er katalysismen da. Og den falske profeten, det er kommer fram också i Åbenbarelse kapitel 13 efter den vildjuret kommer fram falske profeten eller den andra vildjuret som är protestantismen eller fallen protestantismen som till slut samverkar med första vildjuret. Så egentligen det är djävulens treenighet kan man säga, trefaldig förening. Og jeg kunne forestille mig, at der er mennesker, som måske siger i dette program, der vil føle sig stødt over, at vi tiltaler de andre protestantiske kirker, som værende en del af denne falske profet, som Bibelen taler om. Men ja, vi ønsker, vores opgave inde her er jo påpege på Bibelen. Og vi ønsker at være et spejl. Det er egentlig det, som Gud ønsker, at vi skal være. Vi er lige dårlige som alle andre mennesker. Det er bare Kristus, som hvis han lever i os, så har vi den værdighed, som han har. Vi er ikke bedre end andre mennesker. Og vi tror på den bibelske forståelse, som vi har, giver os ikke kun en åbenbaring, men giver også det lys, der skal til for at forstå, hvad disse symboler betyder. For os i dag. Og grunden til, at de gør det, som i mine overbevisninger, det er jo igen, fordi Gud elsker os og ønsker, at så mange som muligt skal blive frelst. Og den største fejl er jo netop, at menneskeheden bliver bedraget. Hvis vi tænker, Michael, til Gamle Testamentet, Gud sendte profeter efter profet, og deres udgifter er bare ikke så meget verden, de gør det at en gang imellem, men det var mest til kirken, til juderne. Og hvorfor skulle vi ikke tro at åbenbaring, som er den første profetiske boken i Bibelen, til den sidste tiden, skulle ikke advare kristne og afsløje komperen, det som var komperet i kirken. Så det her, denne her menneskelige forsøg på at hele det her så, ifølge Bibelen og den forståelse, du har, Pastor Jay, tror du, det vil lykkes? Til en vis grad, men til slut kommer Gud at indgribe og afslutte den her virksomhed. Men det står i Bibelen, i Åbenbarelse kapitel 13, at hele verden faktisk skal følge den her magt. Ja. På nær en rest. Ja. Som holder fast i Guds bud og Jesu vidnesbyrd. Kun en liten grupp som lille, ikke följer med. Så hvis vi vill följa majoriteten, hvis vi har de här stora sammankomster, då går det inte. Och det är vår uppfordring till alla att i dag är det tiden hvor man ska ta stilling, hvor man selv ska studera och med Guds hjälp och Helligåndens vägledning att man ska bli ledet till dessa sannheter. Ja, visst. Og den vers, som du læste med de her trefaldige
forening, de samler til sig konger og politiske magter og religiøse magter. Samtidig samler Gud sine egne. Yeah. Jesus, det er, altså han likner sig med en herde, og då samler han til sig for, til en jord. Så har vi ekumenismen på en side, og sann enhet, biblisk enhet, grundet i fundamentalismen i Jesus Kristus på den andre siden. Yeah. Andre siden. Så har vi to grupper. Og det er netop den tekst, som vi har her på den samme slide her fra Åbenbaringsbogen, kapitel 22, vers 11. Der har vi en tekst her, hvor der står, lad den, som gør uret, blive ved at gøre uret, og lad den urene blive ved at leve i urenhed, lad den retfærdige blive ved at øge retfærdighed, lad den hellige blive ved at leve helligt. Her ser vi to grupper, ikke sant? Præcis. Ja. Så denne adskillelse, som findes mellem de to poler, kommer ikke til at lykkes ifølge Bibelen her. Den tekst, vi lige har læst i, det er også afslutning på Bibelen, det er afslutning på Åbenbaringsbogen. Vi siger her også, at Gud sætter en skillelinje mellem dem, som øver uret, og dem, som lever retfærdigt. Yeah. Igen to grupper af mennesker. Yeah. Og her er det ikke noget, vi taler universelt, vi taler om noget, som er koncentreret her på denne jordklode. Vi som syvendedagsadventister tror på en meget speciel, eller vi har en meget speciel forståelse og tror på det, at vi lever i de sidste tider. Yeah. Og vi har en forståelse, som vi kalder helligdomstjenesten. Og grunden til, at denne forståelse er så vigtig, det er, fordi vi befinder os i tiden tæt på afslutningen af denne helligdomstjeneste. Yeah. Har det noget forbindelse med det, vi taler om her, disse tekster, disse bibeltekster, vi lige har læst, men også denne forsøg set med verdens øjne og politikernes øjne for at hele det her så i din forståelse? Hvis du tænker på helligdomstjenestens, ikke kun koncept, men også formål, som er jo netop på at, jamen, du kan jo selv komme ind på det. Ja, vi i stort set er vi alle syge, kranke gjennom synd. Det er Guds endemål. Han ønsker at hele os. Yeah. Og helgedomstjenesten er en bild af det. Så Gud skriver sin lag i vores hjernen. At han gjør os gode tanker, som leder til helse og sundhed. Hat til synd, en menneske kan ikke leve hans liv, et retfærdigt liv. Og forsoningens dag er også en slags helende, at forene Gud med sit folk. Så det findes en forbindelse. Så det har noget med renselse at gøre? Ja, at vi ransaker os selv, og se hvor vi står, og hvis det findes noget i mit liv, som stemmer ikke i harmoni med Guds ord. Som er afgørende for den næste skridt, der skal til for at blive forenet med Gud. Renselsesprocessen er et afgørende skridt for, at vi kan være i forbindelse med Gud. Bekendelse, at vi bekender vores sender, for eksempel. Yeah. Lad os gå videre til den næste videoklip, som vi vil gerne afslutte dette program med. La mayor parte de los habitantes del planeta se declaran creyentes. Es un diálogo entre las religiones. No debemos dejar de orar por él y colaborar con quienes piensan distinto. Confío en Buda. Creo en Dios. Creo en Jesucristo. Creo en Dios, Allah. Muchos piensan distinto, sienten distinto, buscan a Dios o encuentran a Dios de diversa manera. En esta multitud, en este abanico de religiones, hay una sola certeza que tenemos para todos. Todos somos hijos de Dios.
Der er flere aspekter, som vi når nok ikke at dække dem alle sammen her. Jeg tænker noget, som er meget farligt, er at Franciscus, han påstår, at han er Jesu Kristi vikar, at han repræsenterer Jesus. Så har han begreb, som er fra Bibelen, og då lægger han til Moder Gud. Var finner du Moder Gud i Bibelen? Jeg har aldrig læst det. Right. Så han vil liksom inkludere alle trosriktninger i den her paket, medan han påstår at representere Kristus. Men han anvender ikke altid bibliske begreb. Yeah. Og det er farligt. Og det er denne tvist, som vi ser i verden i dag. Denne videoklip kom frem, jeg mener, det var i løbet af 2015. Yeah. Nogle mennesker kalder det for den officielle afsløring af denne verdensreligion, som mange mennesker taler om. Vi ved også, at ud fra Bibelen, så vil denne magt forsøge at samle alle mennesker under sig, og det er også det tiltag, vi ser i dag. Men hvis vi går lidt tilbage til de udtalelser, som Pave Francis udtaler her, de fleste mennesker på jorden betragter sig selv for værende troende. Det er sikkert sant. Alle tror på noget. Og derfor burde det være det argument, der gør, at det burde føre til dialog mellem religioner. Det ved jeg ikke, om jeg er så enig i, at vi skal selvfølgelig elske alle mennesker uanset race og religion og så videre, men at det i sig selv, at alle mennesker betragter sig troende, vi burde ikke stoppe med at bede for at samarbejde med dem, som tænker anderledes. Og jeg tænker, det er meget farligt her også, fordi vi skal bede for hverandre, vi skal bede for alle mennesker, ikke også. Om jeg er buddhist eller kristen, ja. Det er ikke fælde at bede for muslimer eller buddhister eller alle mennesker. Vi skal elske vores næste som os selv. Ja, jeg har og venner. Der står ikke i parentes, kun hvis han er kristen og enig med mig. jeg har venner, som er muslimer, til eksempel. Men då tilfoger han og samarbejde. Bibelen siger, få må ikke vandre til sammen, uden at de er overens, uden at de er enige. Yeah. Man tager biblisk begreb, og då blander man det med påhit, eller med tradition, som har ingenting med saken at gøre. Jeg ved ikke, hvordan mange kristne har haft det ved at se det her video. Jeg har det meget svært ved at se, hvordan denne dame her, som kommer på videoen og siger, at jeg har tidlig, eller jeg tror på Buddha. Yeah. Og den næste, der er jo en jøde, som kommer, som siger, jeg tror på Gud. Og så ser vi en præst, som siger, jeg tror på Jesus Kristus. Yeah. Og så til sidst ser vi en muslim, som også siger, jeg tror på Gud, Allah, som indenfor jo betyder jo Gud på arabisk. Yeah. Man kan så komme ind og diskutere om den islams Gud er den samme Gud, som kristendommen betragter som Gud. Og ifølge Bibelen så har, for at nævne det, Gud har en søn. Den Gud, som bliver beskrevet i Bibelen, har en søn og har anderledes egenskaber end den Gud, som islam beskriver, blandt andet for at ikke have en søn. Og vi ved, at inden for islam så er Jesus ikke betragtet som værende guddommelig, men kun har været en god profet. Af disse fire tro, for de store trosretninger i verden, buddhismen, islam, katolicismen, judaism, det måske er en halvdelen af verdens befolkning, eller en tredjedel, måske en halvdel. Om man lægger til hinduismen, då har man næsten hele verden. Det er kun eventuelt katolicismen eller kristendom, som tror på, at Jesus Kristus er Gud. Og det er blevet, og vi er overbevist, at i sidst igen, det bliver omdrejningspunktet, ikke kun i denne debat og det her ønske, som
som vi ser her fra Fabre og Francis, om at samle alle religioner, fordi vi tror alle sammen på en Gud. Personligt som protestant, jeg ser et stort problem, fordi jeg betragter ikke Buddha, for eksempel, for værende en Gud, men som Bibelen beskriver det, det er egentlig en afgud. Og dermed kan jeg ikke med Bibelen i hånden, ikke kun påstå, men har denne forståelse, at Jesus Kristus kan være på linje med Buddha. Og samtidig, som du nævnte tidligere, Pave Francis, som betragter sig selv som værende Kristus stedfortræder her på jorden, samtidig faktisk højner eller løfter Buddha på samme linje som Jesus Kristus, som værende på samme niveau på vej til frelsen. Om du tænker anderledes, om du vælger at vælge at følge Buddha, Allah eller Jesus Kristus, vi er alle sammen Guds børn, og som vi kan se, som vi så udtalelsen senere. Jeg vil gerne bringe frem nogle bibeltekster her, som vi har på. Det er meget populær idé at tro, at det findes mange veje til himlen. Mange veje til det evige livet. Men fundamenten i Bibelen, det findes kun en vej. Så ser vi det om i. Jeg har nogle tekster her på den næste slide fra Johannes evangeliet kapitel 14, vers 6, hvor Jesus siger til ham, jeg er vejen og sandheden og livet. Ingen kommer til faderen uden ved mig. Den næste tekst, vi har her. Så Jesus, han er sandheden. Det evige livet. Og den næste vej. Han er en vej, en af alle vejer, han er vejen. Vejen, så den eneste vej. Så kun fra den tekst alene, kan vi forene det, som Per Francis sagde? Ikke med Bibelen. Mindre vi tager det ur Bibelen. Det vi vil ikke tro på, det Jesus siger. En anden tekst vi har fra Johannes evangeliet kapitel 8 og 12 på den samme slide, hvor Jesus talte nu atter til dem og sagde, jeg er verdens lys. Den, som følger mig, skal aldrig vandre i mørket, men han skal have livets lys. Her igen, Jesus er sjælen, helen, for ljus, for sanning. Den eneste, jeg er verdens lys. Og disse religioner, buddhismen, katolicismen, islam og så videre, har mange sine værderinger. Og alle disse værderinger har kommet udsprunget fra Jesus, hvis de overensstemmer med Guds ord. Så det vi ser her i disse tekster, kun de her to tekster, vi lige har læst, Jesus gør krav ikke kun på, at han er Gud, men han gør også krav på, at han er den eneste sande Gud. Det er det, vi læser her. Og det er meget vanskeligt at se i vores mongkulturelle verden i dag. Og dermed siger også Jesus, at jeg er den eneste vej til frelsen og det evige liv, fordi jeg gør krav på disse ting. Dermed har han jo, uden at sige det, har kaldt de andre religioner for værende falske. De andre religiøse ledere, som det er ikke du eller jeg, som siger det. Det er Bibelen, det er Bibelen, Jesus der selv. Og det er derfor Jesus blev korsfæstet. Hvis Jesus levde i dag, skulle han hamne på korset. Den næste tekst, vi har fra Johannes evangeliet, kapitel 11, vers 25 her på den samme slide her. Der siger Jesus til hende, jeg er opstanden, livet. Den, som tror på mig, skal leve, om han end dør. Og så en anden tekst fra Apostlenes Gerninger, og der er ikke frelse i nogen anden, der er ikke under himlen givet menneske noget andet navn, hvorved vi kan frelses. Jeg tænker på, Jesus siger, han er livet og opstandelse. Det er en henvisning at Jesus, han er vores skabere. Han er skabt os. I det, han er gjort det, har han rettighet at bestemme over os. Så han er herre over liv og død.
Og derfor er der ingen andre, der kan give det samme tilbud. Nej. Hvis han giver magten til dem, kan de gøre det, men han har ikke gjort det. Nej. En anden udtalelse, som vi så her, det var, at igen Pave Francis siger, at mange tænker forskelligt, føler forskelligt, søger Gud eller møder Gud på forskellige måder. I denne mængde, i denne række af religioner, er der kun en sikkerhed, vi har for alle, at vi er alle sammen Guds børn. Ja, det findes to olika sätt att se på det här. Genom skapelse är vi faktiskt alla Guds barn. På grund av att Gud existerar, han har skapat världen, skapat Adam och Eva, vi har fått barn. Genom skapelse eller rent kort är vi alla Guds barn. Yeah. Så det är sant. Yeah. Men det är inte det han syftar på. Det, som egentlig ønskes at påpege siger, og som jeg siger, er blevet indlemmet som værende et naturligt tankesæt og en naturlig forståelse, det er, at alle disse verdensreligioner har inde i sig selv den samme Gud. Og hvis vi tænker mere i dybden over det, er det ikke en ret fantastisk snedig måde at faktisk indbygge tilbedelsen af afguder ind i kristendommen. Ja. Og har vi ikke set det tidligere? Er det ikke egentlig det til en høj grad katolicismen bygger på at kristniggøre faktisk mange hedenske skikke og afguder? Vi har en vers om nogle minutter, som kan vise præcis det, der du taler om. Ja. Og her igen, det er han moder. Ja. Ja, det er en af de næste ting, vi kommer ind på. Den næste slide her, vi har igen nogle tekster fra Bibelen. Alle dem, der tog imod ham, står der her, gav han ret til at blive Guds børn. Dem, der tror på hans navn, de blev ikke født af blod, ej heller af køds vilje, ej heller af mands vilje, men af Gud. Romerbrevet kapitel 8, 14 siger, at for alle, som drives af Guds ånd, er Guds børn. Og så videre Johannes brev, 1. Johannes brev, kapitel 3, vers 9-10, der står, enhver, som er født af Gud, gør ikke synd, for Guds sæd bliver i ham, og han kan ikke synde, fordi han er født af Gud. Derved bliver det åbenbart, hvem der er Guds børn, og hvem der er djævelens børn. Enhver, som ikke gør retfærdighed, er ikke af Gud, lige så lidt som den, der ikke elsker sin brødre. Ja. Yeah. Jeg tænker på den første versen, du læste i Johannes Evangeliet, kapitel 1, vers 12. Det står, at Jesus giver ret, eller kraft, eller magt til dem, som tager imod ham at blive Guds sønner, eller Guds barn. Betingelse at tage imod Jesus Kristus som frelsere, som Gud. Yeah. Buddhismen gør ikke det, til eksempel. At blive Guds son, måste man tro på Jesus Kristus. Det er biblisk. Andre versen, Romerbrevet. Det som drivs af Guds ande, er Guds sønner. Hvad betyder det at drives af Guds ande? Det betyder at blive led af den hellige ande, og blive opfyldt af den hellige andes frukt. Tålmod, kærlighed, fred, glæde. Self-control. Yeah. Og sidste versen då i 1. Johannes brev kaldes Johannes som djævelens barn og Guds barn. Nærmere skulle påven har sagt, vi er næsten alle djævelens barn, ikke sant? Fordi kun de som er født på ny er Guds barn, og de som gør retfærdighed, eller gør ikke synd, eller synder ikke, er Guds barn. Så det findes flere betingelser i Bibelen at være et Guds søn, et Guds barn. Og når vi læser også disse tekster, er det jo i sig selv en selvmodsigelse at påstå, at Guds Helligånd vil påvirke mennesker til at tilbede Buddha. Og mange mennesker har jo på sin vis personligt har jeg selv været i en buddhistisk tempel.
Og det er egentlig en ret voldsom statue, man tilbeder. Yeah. Over 3 meter i højde. Yeah. Nogle gange selv en større højde. Yeah. Og jeg har det svært ved at sige, at Bibelen, som formander os og forbyder yeah. tilbedelsen af statuer og afguder, yeah. at samtidig den samme Gud skal vejlede mennesker gennem sin helligånd til at tilbede de selvsamme yeah. statuer og afguder, som egentlig Bibelen forbyder. Yeah. Så jeg siger jo en interessekonflikt, yeah. hvis man påstår, at man er Jesus eller Kristus stedfortræder på yeah. jorden, og samtidig opfordrer mennesker til yeah. at tilbede nogle afguder, som Kristus selv har fordømt. Yeah. Den næste klip, vi skal se, inden vi afslutter, det er, den kommer her lige om lidt. At a time when others are trying to divide us along lines of religion or sect, we have to reaffirm that most fundamental of truths. We are all God's children. We're all born equal with inherent dignity. We have to understand an attack on one faith is an attack on all our faiths. Todos somos hijos de Dios. We've got to make sure the hate crimes are punished and that the civil rights of all Americans are upheld. Ja. Igen, der er flere ting her, og det som jeg lagde mærke til, det er netop, hvordan præsident Obama taler jo stort set på samme linje som, yeah. Som Pope Francis. Jeg lægger ikke ord i munden på ham, han har selv udtalt sig på et tidspunkt i yeah. en af hans tale, og det var i forbindelse med Pavens hyrdebrev, som udkom i juni-juli 2015, hvor præsident Obama kort tid efter kommer ud og opfordrer ikke kun USA, men hele verden til at følge i Pavens opfordring yeah. I det spor, som bliver lagt yeah. i Pavens hyrdebrev, og hvor der bliver lagt stor vægt på, yeah. På klimaforandringerne. Men det er ligesom ikke det emne, som jeg vil påpege i dag igen, hvis vi går tilbage på det, som jeg ser et gennemgående tema her, og som er et farligt tema for os i dag, det er denne fokusering på denne her såkaldte enhed, og fjerne det, som adskiller de her religioner, og det man forsøger at sige dermed, at dermed så vil jo de her konflikter, og dermed de her krig, som eksisterer i verden i dag, vil jo også mere eller mindre forsvinde af sig selv, hvis vi fjerner disse yeah. ting, som forener os. Yeah. Og samtidig så har man jo bygget op, ikke kun en lovgivning, men en forståelse og mentalitet hos mange mennesker i dag, at måske mennesker, sådan nogle som dig og mig, som modsætter sig nogle af de her tiltag og denne her enhed, og måske ikke ønsker at gå den vej, som man ønsker, blandt andet, at presse mig mod en søndags tilbedelse, at vi er måske en slags samfundsfjender, og vi ikke mm. ønsker at støtte op omkring denne her verdensomspændende yeah. Fællesskab. Og det som vi ser sker nu i verden, i kirker og i regering, i nationer, er at hvis man taler imod noget, som er biblisk uret, slår mennesker en etiket på en, at man er en racist, eller en fundamentalist, mm. eller fanatiker. Du får ikke se imod synd i dag yeah. i vores verden. Yeah. For han har ret, at vi er alle Guds barn. Yeah. Altså gennem skapelsen. Yeah. Men i dag, problemet er, at de anvender disse etiketter, ord og begreb, når man taler imod synd. Mm. Yeah. De vil ikke høre om yeah. synd. Yeah. Det, som vi så blandt andet, præsident Obama startede med at sige, var i en tid, hvor andre forsøger at adskille os på baggrund af religion eller sekt, yeah. Så må man jo så spørge sig selv, hvem er de andre, der forsøger at adskille os? Yeah. Så må vi bekræfte, og så synes jeg, det var meget pudsigt, fordi her bruger man et udtryk og et ord, som i andre sammenhæng bliver faktisk angrebet og anfægtet, fordi man kan ikke komme udenom
Og det er det, han giver udtryk for, den mest fundamentale sandhed, at vi er alle sammen Guds børn. Yeah. For det er i fuld overensstemmelse med Bibelen og Guds ord. Og det, som vi også tror på, det er jo en fundamental sandhed, at vi er alle sammen Guds børn. Yeah. Så dermed bekræfter her præsident Obama, at der findes fundamentale sandheder. Ja, yeah, præcis. Jo, de modsiger sig selv. Og er man så fundamentalist? Mm. Fordi det er så det næste. Tror du på fundamentale sandheder, bliver du så en fundamentalist? Det ligger ligesom, det lyder lidt eller et ordspil, men det ligger ligesom i sagens kerne, og det er jo logisk, at tror du på fundamentale sandheder, som der bliver nævnt her, så er du jo en form for fundamentalist. I vores verden, det har vi også en masse vandring, folkvandring, der folk fra forskellige religioner flytter til olika länder. Og de länder tapper eller förlorar sin identitet. Mm. Og för att behålla enhet eller ordning i ett land måste alla religioner då samverka. Så det är nästan som staten står bakom den här mass folkvandring då folk flytter över hela världen, så man har olika religioner tillsammans. Ja, som kan være med til at skabe konflikter, og det ser vi også mange steder i dag i verden og i Europa i hvert fald, der er... Det er måske bedre, at det var som det var før i tiden, da folk som havde en religion boede der, og de andre boede der. Ja. Det måske er bedre. Ja, og på sin vis. Yeah. Videre nævner præsident Obama, at vi må forstå, at et angreb på en trossamfund er et angreb på alle trossamfund. Og det er jo, ifølge Bibelen, så skal jo alle mennesker respektere hinanden. Vi som kristne, vi som protestanter skal vise respekt og kærlighed og empati for alle mennesker, uanset religion, uanset race osv. Samtidig så er vi jo stillet over for problemstillinger i det verden, hvor vi ikke kan acceptere for værende lige værdige og gyldigheden i religionerne, som vi så i den forrige videoklip, at på samme måde som vi kommer til Kristus, der kan vi også bruge Buddha, eller det er sådan set lige meget, om vi er inden for islam eller inden for kristendommen, eller om vi er til og med ateister, så har vi jo alle sammen på et eller andet vis også ret til det evige liv. Og det er i hvert fald ikke det, som Bibelen fortæller os. Pave Francis nævner i den sidste klip, vi så, at vi er alle sammen Guds børn. Og videoklippen afslutter med at blive vist ind, hvor verdens store religioner hver med deres symboler. Symboler mødes. Og jeg synes personligt, at egentlig er det meget sigende for det, man ønsker, det man ønsker at give udtryk for. At alle verdens religioner kan, og til syvende og sidst vil, slå sig sammen under en bestemt herredømme. Ja, absolut. Og det er meget interessant, Michael, hvor jeg ser, hvor tid har rindet ud, men det er meget interessant for den næste bibelvers, jeg du har, det er åbenbarelsen. Åbenbaring kapitel 13, vers 2. Ja. Har du den der? Og jeg skal lige finde det her. Ja, og det er en beskrivning af vildjuret, som Bibelen tyder på, at det er påbedømmet. Ja. Og hvis vi læser versen, kan vi se, hvor Bibelen beskriver. Ja. Og det har vi her i åbenbaring på denne slide her, åbenbaring kapitel 13, vers der står det dyr, vers jeg så, 2, vers 2, undskyld, lignede en panter, dets fødder var som en bjørns, og dets mund som en løves mund, og dragen gav det sin magt og sin trone og store styrke. Ja, nu er det en henvisning tilbage til Daniels profetie, i hvilken han sa fire djur, som steg op ur havet, et leon eller løv, bjørn og leopard. Og fjerde djur var ulik alle de andre og ubeskrivelig. Yeah. Den repræsenterede Rom, men de første tre var Babylon, Media Persien og Grækland. Yeah.
Grækenland. Og her i Bibelen, Povedømmet beskrives som en kombination eller en sammensmeltning eller en sammenfogning af disse tre riken. Yeah. Og det er præcis lig Povedømmets natur, hvis du har været i Vatikanen eller i Roma. Ser du hedniske begreb fra olika länder, till exempel den här, vad heter den, obelisk, som står i Peters torg där. Och också bland annat för det vid hus i Washington. Yeah. Den som står i Roma, den kom från Egypten, soldyrken. Så har Povedömet samlat till sig alla dessa hedniska traditioner. Symboler, ja. Yeah. Symboler, traditioner. Och de har det i sin religion för att fånga inkludera alla. Mm. Så det du ser, det har varit inte bara en taktik, men det har varit, det är ju tradition netop på att inlemme också hedniska religioner och hedniska tro och blanda det med kristendom för att skapa in i en tillpass smagscocktail som passer alla kulturer och alla religioner. For dermed at gøre det meget mere spiseligt for alle mennesker, fordi har vi lidt af den ene hedenske religion, og har vi lidt også af buddhismen og den ene og den anden religion, så kan vi jo være mere inkluderende. Det er også en af de udtryk, som... Præcis, så i andre ord kan vi se Bibelen, så Gud er klok at beskrive der i forvej, hvor det skal være. Så det er ingen under at katolska kyrkan försöker att samla alla de olika religioner till sig. Den har en del hedniska traditioner med sig soldyrken. Yeah. De flesta religioner som fundament har soldyrken. Så har katolska kyrkan också med solens dag eller söndag. Det här är så spännande så vi kunde säkert bli i flera timmar. Yeah. Men vi blev enige om, at vi skal gøre det på en time, tiden er allerede gået. Ja. Men inden vi afslutter til sidst, fordi vi er jo i Danmark, nu har vi talt meget om Pave Francis, om præsident Obama, men til sidst her vil jeg gerne springe videre. En af de sidste slides, som jeg har her, og det er en artikel fra Kristelig Dagblad, som jeg vil vise frem her. Fordi spørgsmålet er til sidst her, vil dette komme til at ske i resten af verden? Og det er på baggrund af denne udtalelse, som præsident Obama kom med i den videoklip, som vi så, at han sagde, at vi må sikre os, at hadforbrydelser bliver straffet, og alle amerikaners borgerrettigheder stadfæstes. Okay? Og måske er der mange her i Skandinavien og nogen her i Danmark, der vil tænke, at det kommer aldrig til at ske i Danmark. Vi lever i et frit samfund, hvor vi har værnet i flere hundrede år om vores ytringsfrihed. Det er forfatningssikret og så videre. Men lad mig vise denne her, hvis vi kan få op den her slide fra med Kristelig Dagblad her, hvor der står her, at regeringen og Dansk Folkeparti, som har været med til at støtte dette forslag, kriminaliserer Bibelen. Og der er en sognepræst her, der skriver, kun ved at sætte evangeliet før staten, kan vi undgå den fundamentalistiske og religiøse dyrkelse af den totale stat, som synes på vej til at gå frem af det frihedselskende kristne samfundsruiner. Og jeg kan kun støtte mig 100% til denne udtalelse her, som er bibelsk, hvor vedkommende her, gennem denne debat og denne artikel, faktisk anfægter og angriber denne og loven, som træder i kraft den 1. januar 2017. Og det kunne godt være, at vi skulle måske gøre et program, som kun omhandler. Men det, som jeg vil fokusere på, det er, at denne lov indebærer netop en begrænsning af ytringsfriheden. Mm. Og som vi så tidligere i denne videoklip, at præsident Obama stadfæster, at vi må sikre os gennem lovgivning, at hadforbrydelse bliver straffet. Og i denne lovgivning her, hvis man gør sig umage at gå ind og slå det op og læse, det er jo netop det, som bliver brugt som argument, at hadforbrydelse må straffes eller forhindres i, at det kommer ud i det offentlige rum.
Og dermed er jo Bibelen kommet ikke kun i søgelyset, men også blevet en omdrejningspunkt på linje med Koranen, som politikerne mener, at det er inde i islamisering og radikalisering. Det er det, som har været til baggrund for denne lovgivning. Ja. Men det, som man rammer her blandt andet, det er jo netop, at Bibelen, man kriminaliserer Bibelen, som også er en del af overskriften i denne artikel. Og der er jo udtalelser fra Bibelen, som man dermed har kriminaliseret. Så hvis vi kigger tilbage på de emner, på de begreber, på de udtalelser, som vi har taget nu her til sidst, hvor er vi så på vej hen, hvis vi ser med Bibelens briller, hvis vi kigger på det med profetiens briller? Ja. Hvor er vi lige nu i tiden? Vi er på vej til mørketider. Vi er på vej til hvor vores ytringsfrihed bliver frataget, religiøs frihed bliver frataget. Mm. Og som Bibelen udtaler det, det er kun starten på vejerne. Mm. Vi er her ikke for at starte skræmmekampagner. Og vi er heller ikke her igen for at politisere de her emner, men igen til at påpege på, at Gud elsker os gennem sit ord, har åbenbart, hvad der skal ske i de sidste tider, for at vi netop har mulighed for at tage stilling til, og hvad menneskerne vil gøre med disse oplysninger, det er op til dem, og Helligåndens vejledning. Så til sidst, vi ønsker at bede for, at Helligånden må vejlede alle disse mennesker, som ser disse programmer, om at studere Guds ord. Og ønsker man at kontakte Light Channel, så kan man jo gøre på forskellige måder, enten via vores Facebook-side, som hedder lightchannel.dk, eller via vores e-mailadresse, som hedder info@lightchannel.dk. Jeg vil sige tak igen til dig, Pastor Jay, at du har sagt ja til at deltage i disse programmer. Mm. Og jeg vil sige til slut her, Gud er god for at give os den her oplysning. Så vi kan tage, som du siger, en stilling. Mm. Måtte vi alle tage den stilling på Jesu Kristi side. Amen. Fordi Gud ønsker ikke at tvinge nogen. Nej, han handler gennem kærlighed. Præcis. Det er kun Satan, så alt, som kommer via tvang, det kan jeg kun komme fra djævlen. Tak for nu, og hermed afslutter vi.